Det her, det er letbanens informationstavle, så du finder på samtlige af letbanens 26 stationer. En sektion viser letbanens linjeføring, så du kan se, hvor du befinder dig på linjen, og du kan se, hvilken retning toget kører fra den perron, hvor du står. En anden sektion viser et kort over Odense, så du kan orientere dig om, hvor du befinder dig i byen. Kortet er selvfølgelig især vigtigt for passagerer, der ikke færdes i Odense til hverdag. Tredje og sidste sektion viser alle de praktiske oplysninger, som er værd at vide, når du kører med letbanen. For eksempel kan du læse, at du gerne må tage din cykel med i toget. Der står også, at du skal benytte nødtelefonen, hvis der opstår en akut fare. Og nødtelefonen, den har du lige her. Infotavlens materiale er mat. Det betyder, at den ikke reflekterer omgivelserne. Det har det store fordel, at du får en rigtig god læsbarhed. Også hvis du for eksempel sidder i kørestol og ser det hele nede fra. På samtlige af letbanens 26 stationer har hver perron sin egen individuelle informationstavle. Tavlerne bliver opsat her de kommende måneder. Det er en af de sidste detaljer, der skal falde på plads, inden letbanen er klar til at modtage sine første passagerer.